Der var engang en dreng, og han var temmelig trist, for de andre drillede ham. Han gik i anden bil, og så en dag slog han en brud. Det var midt i matematik, og de andre pegede på ham, og de syntes det var så sjovt, men det var temmelig flovt. Og han løb ud af klassen, så satte han sig ned i en krog, hvor han vidste at de andre ikke kom, og drømte om et sted med fred og kærlighed. For jeg har hørt at de bedste ting, de kommer når man drømmer om dem. Og vil du være fri, så brug din fantasi. Ja, jeg har hørt at de bedste ting, de kommer når man drømmer om dem. Og vil du være fri, så brug din fantasi. Da timen den var slut, kom hans lærer hen og spurgte om han var færdig med at prutte. Og drengen svarede nej, og slog en mægtig hørmer. En pige gik forbi, det var smukke søde Yrsa, som en dreng godt kunne lide. Hun sagde hej med dig,